Vi må gerne slå op i Matthæusevangeliet kapitel 6 og vers 24. Der står: Ingen kan tjene to herrer. Han vil enten hade den ene og elske den anden, eller holde sig til den ene og ringeagte den anden. I kan ikke tjene både Gud og Mammon. Mammon, det er et gammelt begreb, som betyder pengenes gud. Så her siger Jesus lige ud: I kan ikke tjene både Gud og pengenes Gud. I er nødt til at vælge. I kan ikke tjene begge to. I kan ikke have to herrer. Hvem er pengenes Gud? Hvem er pengenes herre? Her er der en mønt. En dansk mønt. Og på den her mønt, der står der dronningen af Danmark. Så det er kongehuset, der ejer pengene. Det er dem, der ejer mønterne. Det er dem, der udstedt mønterne. Og nu har jeg hørt, at der er kommet en ny konge. Og så de næste mønter, de trykker, så er det med hans billede på. Så hvem tjener vi? Tjener vi Gud eller kongehuset? Men hvorfor siger jeg det? Kan man ikke tjene begge dele? Kan man ikke? Jamen, prøv at høre her. Penge er magt. Og den her magt, den her verdenssystemer, regeringer og konger og præsidenter, de bestemmer over hele den her verdenssystemer. Og det magtmiddel, de bruger til at regulere det hele, alting og til at udøve deres magt, det er penge. Det står selv på pengene, hvem der udøver den her magt. Og vi ved, at penge er magt. Så den magt, de har, det er, hvor er den fra? Hvor kommer den fra? Jesus, han siger selv, at denne verdens fyrste er Satan. Denne verdens fyrste. Jesus er kommet for at jage denne verdens fyrste ud. Jamen, hvem? Jesus gør det fuldstændig klart. Nu skal jeg skære det ud i pap. Jesus gør det fuldstændig klart, fordi da han starter sin tjeneste, der kommer Satan. Han møder Satan ud i ørkenen. Og der tilbyder Satan, at hvis du tilbyder mig, siger Satan, bøjer knæ for mig, kaster dig ned og tilbyder mig, så vil jeg give dig, altså Jesus bliver tilbudt af Satan, den danske regering og alle pengene, alt magten og alt rigdommen. Så rigdom og magt kobler Jesus sammen, de to ting hører sammen. Så Satan siger, jeg ejer Danmark, jeg ejer pengen, jeg ejer kongen, jeg ejer kongehuset, det er mit. Også de andre riger, det er ikke bare det danske kongehus. Men Jesus gør det fuldstændig ud i pap her, hvor han siger, jeg er kommet for at jage denne her verdens fyrste ud. Og indtil da, siger Jesus, han siger det lige inden bortrykkelsen. Han siger, at der kommer et slip, og det er det slip, vi er i nu, hvor jeg vil drage alle mennesker til mig. Det er det, det handler om. Og når jeg har draget alle de mennesker, som vil mig, til mig, så jager jeg denne her verdens fyrste ud. Det betyder, Jesus kommer til at udslette det danske kongehus. Jesus kommer til at udslette alle mønter på den her jord. Alle pengene bliver udslettet. Alle riger bliver udslettet. Satan, han tilbød Jesus alle riger og deres rigdom. Det kan han ikke tilbyde, hvis ikke han ejer det. Jesus siger, denne verdens fyrste. Forstår I? Så vi er nødt til at være fuldstændig klare i spyttet her. Og så siger du så, ja, men der står jo også, Peter siger, Paulus siger, der står også i Gamle Testamente, og så kommer du med alle mulige. Nu vil jeg være fuldstændig klar i spyttet og sige, at hvis du siger Jesus imod, så er du ikke en kristen. Ifølge Jesus selv. For Jesus, han siger, hvorfor kalder I mig herre? Han kunne lige så godt sige, hvorfor kalder I jer selv for kristne, mine efterfølgere, hvis I ikke gør, hvad jeg siger? Så hvis du mener noget andet end det, Jesus han mener, så er du ikke en kristen, ifølge Jesus selv.
Er det klart tale, det her? Jamen, hvorfor er der så mange kristne, der hylder kongehuset, og der, du ved godt, der ligesom siger, jamen, kongehuset, de er kristne, og det er også, du ved godt, de er også det øverste led i folkekirken. Jamen, folkekirken, det er ikke Guds rige. Kirkerne er ikke Guds rige. Vi kan lige så godt tage to ting i et hug her. Folkekirken er ikke Guds rige og har aldrig været det. Det er Satans rige. Det er samme fyrste, som staten har. Og staten og folkekirken og frikirkerne, for den sags skyld, som institutioner, hvis de kobler sig til staten, så er de styret af Satan. Og så er det klart, at præsterne siger til deres menighed, I skal bede for kongen. Ja, jeg ved godt, at Paulus, han sagde til Timotheus, at du skal bede for kongen og dem, der er i høje stillinger. Skulle Timotheus, og så os, der læser det, skulle han bede for, at kongen må leve evigt, og Gud må velsigne ham? Nej, der står lige efter, for at du skal leve et stille og roligt liv, for at kongen ikke skal komme efter ham, for at kongen ikke skal komme efter os. Fordi kongen vil forfølge dig, fordi vi er ikke af det her rige. Jesus, han siger i Johannes evangeliet, kapitel 17, der siger Jesus, at I er i verden, men I ikke er verden. Kan det siges mere tydeligt? Jeg er ikke dansker. Jeg bor i Danmark, men jeg er ikke dansker. Jeg er født i Danmark, men jeg er himmelborger. Når jeg rejser ud i verden, det gør jeg en gang imellem, til et fremmed land, lad os sige Spanien, har vi for nylig holdt ferie, jamen, så er jeg jo ikke spanioler, når jeg er i Spanien. Så er jeg turist. Men jeg har lov til at være i landet, jeg overholder landets lov, jeg opfører mig pænt, jeg kører efter deres regler, og prøver at lade være med at provokere nogle mennesker, prøver at opføre mig pænt i det land. Det er jo ikke, fordi jeg er imod Spanien, når jeg er i Spanien. Jeg vil jo gerne bare have en stille og rolig ferie. Så når jeg opholder mig i Danmark, så vil jeg bare gerne have et stille og roligt liv, uden at staten forfølger mig. Og det kan jeg selvfølgelig bede om. Men at hylde staten, eller hylde kirken, det er det samme som at hylde Satan, ifølge Jesus. Og fordi at mange kristne tror, at de skal velsigne kongen og kongehuset, det er fordi, at deres kirke og deres præster har løjet over for dem og ikke følger Jesus. Og ikke gør, hvad Jesus siger, og direkte imod Jesu undervisning. Og hvis der kommer en kristen til mig og siger, jamen der står også skrevet, altså som et modtræk til det, Jesus han siger, så beviser det, at de ikke er kristne. At de ikke følger Jesus. At de følger alle mulige andre lærdom. Fordi Jesus han siger, hvorfor kalder I mig herre, hvis I ikke gør, hvad jeg siger? Altså, Jesus regner ikke dem for kristne, som ikke gør, hvad han siger, og ikke følger hans lærer. Vi kan jo så diskutere, om det er det, Jesus han siger, men jeg kan ikke læse det anderledes. Og så er der nogen, der bruger noget fra Gamle Testamente. Hallo, er du jøde? Nej, jeg er kristen. Hvorfor skal jeg så have noget fra Gamle Testamente og diskutere det med dig? Jeg gider ikke diskutere med en jøde. Så siger jeg bare, tænker lige ud. Jamen, jeg tror jo på hele Bibelen. Jamen, det gør jeg da også. Men jeg er en Jesu efterfølger. Jeg følger Jesus, og Jesus, han, alting i Gamle Testamente peger han på Jesus. Så når Jesus træder ind, så står han over alt. Alle andre skrifter i Nye Testamente peger han på Jesus. Så Jesus, han er hovedhjørnestenen, og derfor så er det ham, vi følger. Og hvis du mener, du kan finde noget andet, der modsiger Jesus, er det så Jesus, der er galt på den, eller dig, der er galt på den? Det er jo et godt spørgsmål. Det kan du jo så tænke over lidt, inden du hisser dig op. Vi er bare nødt til at være klar i spyttet her. Og så vil jeg gå længere ind i undervisningen. Altså nu står det fuldstændig klart, at enhver, der mener noget andet end det, Jesus han siger,
er ikke kristne ifølge Jesus. Det mener jeg, det er det, jeg ser. Lad os gå lidt, fordi der er en konflikt her, kan jeg godt mærke. Fordi at der er mange kristne, som elsker kongehuset, som elsker staten, og som lægger hele deres velsigner dem. Og jeg har lige haft en debat for nylig, også fordi jeg selv vidste, at det var jo, jeg skal tale om, så derfor så lige prøve den af. Og så er der nogen, der siger, ja, men Peter skriver jo så også, at du skal velsigne kongen. Nej, du skal ikke velsigne ham, du skal ære kongen. Men der står ikke, du skal ære tronen. Der står, at du skal ære manden. Så hvis jeg møder en eller anden, som tilsyneladende er den danske konge, hvis jeg møder ham på gaden, så er det selvfølgelig hils på ham. Jeg vil ikke spørge efter ham. Jeg vil ikke kalde ham øgenavne eller råbe efter ham. Det gør jeg. Jeg ærer alle mennesker. Opfører mig pænt over for alle mennesker. Selvfølgelig skal jeg også ære kongen. Altså, som person. Men det han står for, det er satanismen, og det er Satan, han tjener. Det er jeg ikke. Altså kender I det princip, der hedder, had synden, men elsk synderen. Så vil du også elske ham. Hvis antikrist kom gående på gaden, nej lad os sige, hvis det var sådan, det var antikrist, der sad, og der var blevet konge i Danmark, vil du så også velsigne ham? Vil du så også bede for ham og velsigne ham, at han må leve evigt, og Gud må give ham magt, mere magt? Man kan ikke se, hvor åndssvagt det er. Det er jo ikke gennemtænkt. Men fordi præsten siger det, og fordi kirken siger det, fordi de er bundet til systemet, så siger de til deres menighed, og så er de programmeret til, at de skal tro, at de skal velsigne kongehuset. Jesus siger det stik modsatte. Men hvad er det så, der er Guds rige? Hvad er det så? Lad os prøve at dykke lidt ned i det. Der er et andet skriftsted her. Jeg slår jo ikke sådan noget her ud, uden at komme med noget konkret. I Lukas evangelie, kapitel 17, og vers 21. Det er de eneste to skriftsteder, vi skal arbejde med. Jeg kommer til at citere nogle andre skriftsteder, men de eneste to, vi slår op, det er dem her. Lukas evangelie, kapitel 17, og vers 21. Det er det, Jesus han siger. Guds rige kommer ikke, så man kan iagttage det. Stop, nu holder vi lige en pause. Okay, Jesus han siger, Guds rige, og han er jo, kommer med Guds rige, han er jo Guds rige, han er selv Gud, han er selv kongen. Så min konge, det er Jesus, det kan lige så godt afsløre. Det er min konge. Og er jeg et turist i et land, som har en anden konge, jamen så vil jeg selvfølgelig opføre mig pænt. Men min konge, det er Jesus. Jeg er himmelborger. Okay, Jesus han siger her, Guds rige kommer ikke, så man kan se det. Kan du se den danske folkekirke? Kan du se kirkebygningen? Kan du se institutionen? Er den synlig, når du kommer ind i en by? Ja, den er synlig. Jamen, så er det ikke Guds rige, for det siger Jesus, at du kan ikke se det. Jamen, jeg mener det. Jesus siger det her. Kan du se staten og kongehuset? Kan du se dem? Ja, jamen jeg kan se dem her. Der er et billede af en af dem her. Ja, jeg kan se dem. Men så er det ikke Guds rige. Så er staten ikke Guds rige. Så er pengene ikke Guds rige. Alt det, du kan se, alle de institutioner, du kan se, inklusiv kirken, og der mener jeg også frikirkerne. Ja, men hvor med dig selv, Jon? Er der ikke noget, kan du ikke se Løkken Frikirke? Jo, når vi holder gudstjeneste, så kan vi se de mennesker, der sidder her. Men det her, det er jo ikke en kirke. Det er et samlingshus. Om lørdagen holder de fest. Og drikker sig i hegne. Og dagen efter, så holder vi gudstjeneste her. Er det ikke fantastisk? Det er ikke en kirke. Det er bare et sted, hvor mennesker samles. Vi har lejet os ind. Så du kan ikke se Løkken Frikirke. Men jeg kan se dig, og I kan se mig. Vi kan se hinanden. Vi er Guds forsamling. Og ingen steder i Bibelen står der kirke.
Simpelthen det er noget, man har opfundet, kirken selv har opfundet, for at bedrage, for at skabe en kopi af Guds rige. Så vi er nødt til at skal skære ind til benet nu, og i den tid, der kommer. Fordi at Jesus selv vil udslette skøgekirken. Og skøgekirken, det er den, du kan se. Jamen, kan man ikke se Lygten Frikirke? Er der ikke... Nej, vi kan ikke se kirken, fordi vi har ikke nogen kirkebygning. I kan så se mig, fordi at jeg er jo så præst. Og alligevel så har jeg nedlagt mit præstedømme, så betyder jeg i virkeligheden, så forkynder jeg bare Guds ord. Jeg bestemmer intet i den her kirke. Andrea, hun bestemmer alt omkring lovsangen. Jeg har intet med det at gøre. Økonomien, det har ikke noget med mig at gøre. Forbundsgruppen har ikke noget med mig at gøre. Mad, de praktiske ting, har ikke noget med mig at gøre. Og så kommer det vigtigste. De fleste præster, deres egentlige job, det er, at de skal være mellemmand imellem menighedens medlemmer og Gud. Det betyder så, at de skal være sjælesover, være deres hyrde og rådgive dem. Og det gør jeg ikke. Jeg vil ikke rådgive jer. Jeg har nedlagt mit hyrdeerhverv. Og det er egentlig det, præstedømmet handler om. Det er at være en lille pave imellem Gud og det enkelte menneske. Jeg vil ikke være jeres pave. Jeg vil ikke være jeres mellemmand mellem Gud. I må selv finde ud af, hvordan I skal leve jeres Guds liv. Så, jamen har vi ikke medlemmer i den her kirke? Dybest set nej, det har vi ikke. Det er bare dem, der kommer tilfældigt. De har bare lige set, at der er et opslag med, at vi har lejet det her lokale. Og jeg står her og taler, og Andrea hun synger lidt sang, og sammen med lovsangsgruppen. Og så kommer der nogle tilfældige mennesker. Det er Guds rige. Guds rige er dig og mig. Du kan ikke se Guds rige, fordi det er inden i dig. Nu læser jeg videre her. Jeg læser forfra. Guds rige kommer ikke, så man kan se det. Man vil heller ikke kunne sige, se her er det, eller der er Guds rige. For Guds rige, og så står der i den her oversættelse midt i blandt jer, men i den forrige oversættelse fra 1948, der står der, at Guds rige er inden i jer. Og det kommer ud af entos, det græske ord, som betyder indeni. Jesus har lige sagt, at man ikke kan se det. Så kan du ikke pege på det og så sige det udenfor. Nej, det er indeni os. Det er indeni os. Så hvis du har Jesus indeni dig, så sammen så kan vi rumme Kristi fylde. Så er vi Kristi lægeme her på jorden. Amen. Og selvfølgelig er der nogle ting, Gud giver mig noget, som jeg giver jer og I. Gud giver jer noget, som I beriger mig med. Vi beriger hinanden med det, som Helligånden giver os. Og derfor så kan vi sige, at vi er alle sammen Guds rige. Men det er vigtigt at fastslå, at Guds rige består til evig tid. Det gør det danske kongehus ikke. Når Jesus kommer igen, så er der ikke noget, der hedder det danske kongehus. Så er det slut. Så bliver Satan bundet. Og der er heller ikke noget, der hedder den danske stat. Jamen, nu er du langt ude, Jon. Er det mig, der er langt ude, eller er det Jesus, der er langt ude? Er du nødt til at skære ud i pap nu? Hvem er det, du følger? Er det dine egne idéer? Din egen indprogrammering? Eller din egen kirkes? Din egen præst, der har bildt dig et eller andet ind? Hvad er det, du tror på? Tror du på Jesus, eller tror du på dit eget kirkesamfund? Jeg følger Jesus. For Jesus har sagt, at hvis ikke du gør, hvad han siger, så kan du ikke kalde dig for en kristen. Hvorfor kalde mig herre, hvis ikke gør, hvad jeg siger? Så derfor så handler din mening skal måles, ikke ud fra Gamle Testamentet, eller ud fra, hvad nogle andre siger. Det skal måles ud fra, hvad Jesus siger. Så dybest set, så handler det ikke om, hvad du mener, så handler det om, hvad Jesus mener. Dybest set. Så fremtiden afhænger ikke af, hvad du mener. Fremtiden afhænger af, hvad Jesus mener. Det er ikke dig, der kommer og binder det onde her på jorden. Det er Jesus, der kommer og binder det onde her på jorden. Så Jesus, han er egentlig fløjtende ligeglad med, hvad du mener. For det, han har sagt, det kommer til at ske, uanset hvad du mener. Det er sådan lidt firkantet at sige det på den her måde. Men lad os prøve at gå videre med det. Fordi at der står, at vi er et tempel for den hellige ånd.
Og det betyder så, at Guds rige, siger Jesus, er inde i os. Og Jesus sagde, at han vil efterlade Helligånden, da han tog afsted, vil han efterlade Helligånden i os. Og Helligånden skal overbevise os om alt, hvad Jesus har sagt, og det, som kommer. Og det, vi har brug for nu, som kristne, altså kristen betyder Jesus efterfølger, Jesus Kristus, Kristus efterfølger. Så det, vi har brug for nu, det er ikke en kirke. Det er ikke noget synligt. Vi har brug for noget, der er usynligt. Fordi det kan du ikke bare lige, en fysisk kirke kan staten gå hen og lukke. Eller sige, nu må I ikke holde julegudstjeneste. Eller staten kan sige, nu må I ikke danse rundt om juletræet. Det har de jo sagt. nu må I godt gå rundt om juletræet, men nu må I ikke synge. Helt ærligt. Jeg kan ikke se, hvor latterligt det er. Så derfor så, de kan ikke give nogle ordre til noget, de ikke kan se. Fordi at den her, ved alt det, du kan se, det stopper på et tidspunkt. Det betyder så, at den danske regering stopper. Kongehuset stopper på et tidspunkt, når Jesus siger, at de skal stoppe. Og så er det Guds rige, der tager over. Og dem, som binder sig til Skøgekirken, dem, som binder sig til staten, de må gå med staten. For Jesus siger, at når han kommer igen, når brudgommen kommer igen, så lyder det sidste kald. Det sidste kald, inden han kommer, lyder, gør jeg klar, for nu kommer han. Nu kommer Jesus. Og så var der de 10 brudjomfruer, de gjorde sig klar og skulle gøre lamperne i stand, og så er der nogen, der fandt ud af, at de havde ikke olie på lamperne, og nogen havde olie på lamperne. Og der var nogen, der kom med, og nogen, der ikke kom med. Og derfor så var der et wake-up call. Vågn op, for nu sker det. Og det er den tid, vi er i nu, og vi går ind i nu. Det er en opvågning. Lad være med at tro på det syntetiske Guds rige, som Satan styrer. Tro på det ægte Guds rige. Tro på, hvad Jesus har sagt. For det bærer. For når alt den her verdens fyrste, alt det her verdens systemer bryder sammen, så er der kun dem, der følger Jesus, der er Guds rige, der skal regere jorden. Vi skal arve jorden. Vi skal være konger. Jeg gør ikke krav på at være kongen nu. Men på et tidspunkt indsætter Jesus mig som konge. Fordi jeg er en kongesøn. Jeg er en prins. Og du er en prinsesse. Vi er Guds børn. Så derfor så kommer tiden til os, og det eneste vi skal nu, det er, at vi skal følge Jesus og være det ægte Guds rige og ikke det falske Guds rige. Det er det, vores kald er til nu. Og så kommer der en opvågning. Dem, der har olie på lamperne, det er det ægte Guds rige. Dem, der ikke har olie på lamperne, det er dem, der klynger sig til og klamrer sig til det syntetiske, falske Guds rige. Men du kan ikke se Guds rige, så lad være med at gå ind i noget, du kan se. Søg selv Helligånden hver dag. Fordi der er et opvågningskald, som går ud i den sidste tid, hvor der står, at i åbenbaringsbogen, at antikrist vil føre krig imod lammet. Men lammet og dem, der er i dets følge, lammet er jo Jesus, lammet og dem, der er i dets følge, vil sejre. Jeg vil da gerne vinde sejr. Jeg vil da gerne være på vinderholdet. Vil du være på taberholdet? Bare fordi, at det måske er sjovest og nemmest nu at være på taberholdet. Nej, så vil jeg hellere lide. For der kommer en forfølgelse. Men den sejr, vi vinder, det er, at vi ikke bukker under for det onde. For Jesus kommer til at sejre. Du kan ikke sejre, men Jesus kommer til at sejre. Og der bliver dem, der er i lammens følge, der bliver der en sejrskrans, vi kan vinde. Den sejrskrans, den får vi, når slaget derovre. Men indtil da, så må vi vente og lide. Men jeg er på den sejrende konges side. Jeg er på himlens konges side. Og der har ikke været et tronskifte. Jo, det var der for 2000 år siden. Men jeg er på Jesus side, og Jesus er min konge. Skal vi bede sammen.
Herre Jesus, jeg takker dig, fordi at du er min konge. Og jeg takker dig, fordi at alle konger skal bøje knæ for dig på et tidspunkt, Herre. For alle skal bøje knæ for dig. Jeg takker dig, fordi at du vil jage denne verdens fyrste ud. Det har du lovet. Og jeg takker dig, fordi at du kommer for at fuldføre det, du har lovet. At nu skal denne verdens fyrste jages ud i Jesu Kristi navn. Amen. Jeg giver slip,